Vi er tilbage med en god omgang. Who are you? Det var sjovt at lave sidste uge. Vi klodsede op på den der Oshiman, hvilket var sådan ret lækkert. Og jeg tror, hvis jeg husker rigtigt, jeg spurgte jer i kommentarfeltet, om I vil se en eller anden bestemt form for måde, jeg skulle finde de her spillere. Jeg tror, jeg så én kommentar. Og det er den der gode video, kunne du prøve kun at tage Arsenal-spillere. Jeg tror, resten var bare sådan flere quizzer. Nej, goddammit, kun gæt for Arsenal. Okay, der er flere, der har skrevet det. Og det er legit det eneste forslag, der er. Så det er det, vi prøver i dag. Og hvis jeg har en bedre idé til fremtiden, fordi det her, det bliver utrolig svært. Grundet, lad os sige, vi tager Granit Xhaka. Hvis det ikke er Premier League, så bliver den meget, meget svær, tænker jeg. Så ja, nu ved I, hvad I skal gøre. Smid en kommentar med, hvordan I synes, vi skal prøve at finde frem til de her spillere. Hvis I kan lide mere af det her, who are you? Så smid like, subscribe, hvis I ikke har gjort det, og lad os ellers bare komme i gang. Vi ved, vores første er en gammel-ish midtbanespiller. Det er ikke Premier League, og det gør det rimelig besværligt. Nå, ellers, vi ved, at han er plus 30. Så det er jo så at tænke Arsenal der. Må jeg tage tidligere Arsenal? Jeg tror til at starte med de første par gange, så tager vi den kun nuværende. Men ellers, så vil jeg for eksempel plus 30, så vil jeg sige. Jeg vil måske for eksempel tage Auba for forældrene, selvom jeg godt ved, at han er angriber selvfølgelig. Men sådan noget. Nå, Leon 34, han er ikke for Schweiz, ikke for Premier League, ikke for Arsenal. Plus 30 er lige alt, vi har. Så er det selvfølgelig typisk, at det er en gammel spiller, når Arsenal har det næst yngste hold eller sådan noget i Premier League. Så, yes. Altså, er jeg virkelig, virkelig dum nu? Men jeg kan ikke komme på en Arsenal-spiller, der er over 30. Jeg føler, at Xhaka, han er den ældste. Det er heller ikke alder, jeg er skarpest på, men what? Okay, så må vi prøve at se, om vi kan finde frem på hvad, nationalitet. Cedric Kuz. Jeg tror, at Cedric er 30. Men hvis det er en portugiser, så... Ja, jeg kunne også tage Fabio, men i tilfælde, at han er ældre. Skal vi se. Okay, det er ikke en portugiser. Han er ældre end 31. Dejligt. Er der en englænder deroppe i alderen? Lad os prøve at fyre en... Og så vi kan få nummeret ind. Eddie, han har nummer 14. Han hedder simpelthen Edward. Spændende. Nummer 14, midtbane. Skal vi se. Han er ikke englænder. Han er lavere end 14. Okay, skal vi køre helt ned? Det er ikke meget information, jeg får til gode. Hvad med nummer 7? Skal vi se. Bukayo Saka. Højere end 7, lavere end 14. Okay, nu tænker jeg... Nej, det er ikke en angriber. Og en angriber vil jo have nummer 9 i midtbane. Jeg tænker 8'er. Ødegaard. Det kan også være, han er fra Norge. Martin Ødegaard. Højere end 8. Ej, men jeg spiller så mange gæt på det her. Fordi jeg føler, at kun... Alderen får jeg ikke, fordi Cedric er den ældste. Han var faktisk 31. Ja, okay. Jeg tror ikke, vi har nogen ældre end det. Så nu sidder jeg bare og tænker, gamle midtbanespillere. Hvem i alverden det kunne være? Hvad har vi ellers en nationalitet? Saliba, hvis det kan være en fransk mand. Skal vi prøve det? Det er ikke en fransk mand. Oh, goddammit. Men han har nummer 9, 10... Ved du hvad, jeg tager Smith Rowe. Så har vi et gæt tilbage, fordi så kan jeg tænke, en op i alderen midtbane nummer 10. Please være nummer 10. Okay, han har nummer 10. Okay, hvem i alverden har nummer 10, som har været plus 31? Ikke fra England, Norge, Frankrig, Portugal og Schweiz. Alle top 5 ligaer, undtagen Premier League. Jeg er lidt i tvivl om, hvad Neymar står som. Men jeg har ikke tjekket af på brasilianer. Det burde jeg måske have gjort. I stedet for eksempel at køre England flere gange. Jeg satte for meget på det nummer der. Og jeg får den først her ved den sidste. Så hvis jeg går, men han er forward. Okay, fint nok. Fedt nok, der står, hvad de er. Fordi så kan jeg jo nok udelukke Neymar. Okay, for han var mit bud. Nu er jeg godt nok i tvivl. Men har Modric nummer 10 i Real? Det er godt lige at skrive nummeret også. Ej, det havde måske været for meget hjælp. Det føler bare, han burde have. Han er sjovt nok over de 31. Jeg har ikke taget en kroat, nej. Så jeg har ikke hjulpet mig selv sindssygt meget, men ja. Jeg går med Luka Modric. Jeg håber, han har nummer 10. Jeg håber også, det er den rigtige. Skal vi se? Nej! Hvad? Vent. Hold. Rakitic! Jeg var så sikker! Nej! Goddammit, man. What? Hvor blev jeg baitet? Jeg forstod ikke, at den ikke lyste grønt ved Real. Ej, come on. Vi prøver bare igen, og vi gider selvfølgelig ikke se billedet. Den her gang, der tager vi noget Brasil. Vi tager Gabriel. Jeg synes, please supreme. Hvor fik jeg ingen information af det der? Vi prøver igen. Bare lige for alderen. Nej, så skal vi tage Cedric. Han er alligevel faktisk ældst. Cedric Suarez er for... Så det er en midtbane, der er midt imellem det her. Og, altså i alder, også i tal. Dejligt. Ingen information. Jeg tænker ikke, det er en englænder. Jeg tænker heller ikke Schweiz. Det er nogle lorte nationaliteter, vi har. Skal vi lige prøve en... har vi flere franskmænd i Saliba? Det ved jeg ikke. Bare lige for at se, om det er en franskmand. Det er en franskmand. Dejligt.
Og vi ved, at han er midtbane. Og vi ved, at han er ældre end 25. Og han har højere nummer end 12. Og han har mindre end 17. Gal nogle ledetråd. Der føler jeg faktisk, vi er godt på vej. Og jeg gider ikke spille en ledetråd for at bekræfte den midtbane. Fordi det ved jeg, det er. Så er det selvfølgelig synd, der er så mange af dem. Og jeg ved tilfældigvis ikke Pogbas nummer. Men nøj, hvor vil jeg ønske, jeg gjorde. Fordi det er lidt Pogba, jeg ligger til lige nu. Men der er så mange franske midtbanespillere. Jeg ved ikke, om jeg skulle komme frem til nummeret, alderen, er der noget? Ej, hvad? Hvad? Det var lavere end 17 og højere end 12. Ligger Pogba der imellem? Han spiller jo sjovt nok, ikke? Jeg prøver lige ind igen på den gode enquete her, og se om vi kan ramme nummer 14. Det kan vi ikke højere end 14, så det er enten 15 eller 16. Hvorfor føler jeg, ret meget, det er 16? Jeg har Rob Holding, ikke 16? Rob Holding, det er måske spildt gæt, men jeg synes, jeg forestiller mig en franskmand spiller nummer 16 lige nu. Som er 27 år. Fedt. Hjælp det vildt meget? Nej, for jeg kan bare se det for mig. En 27-årig fransk midtbane, der er nummer 16. Jeg har faktisk fundet frem til alting, undtagen sjovt nok liga og hold. Og det kommer jeg heller ikke til. Og jeg har bare kun et gæt. Men jeg får ikke mere information nu. Så jeg kan lige så godt waste det. Jeg har alle information, jeg kan få. Så lad os fyre Smith Rowe på. Fordi så ved vi, det er en midtbane. Er målmand med det her? Siden hvornår? Det er ikke en midtbane. Det er ikke en forsvar. Det er ikke en angriber. Hvor er det vigtigt, at jeg tager Smith Rowe? Sådan en målmand med nummer 16. Det er også et reserve. I hvert fald var det tilbage sådan. Nummer. Så er jeg fuldstændig blankt. Eller blank. Der ved ikke, hvor tid kom fra. Jeg vidste ikke, der var målmand med det her. Now I know. Igen, det er sjovt nok ikke Lurie. For han er jo Premier League. Jeg aner ikke, hvad nummer Mike han har, men han er legit mit bedste bud. Jo, han er her godt nok, så goalkeeper er jo sjovt nok mulighed. Jeg vil næsten have, han skulle være yngre, men jeg har ikke noget bedre. Please, let's go! Vi fik den, mand. Sygt. Okay, så vidste jeg ligesom, at der var målmand med. Det er godt at vide, og vi klodsede, og vi fik den rigtig. Og trods, at vi fik den rigtig, så gør jeg det nemmere for mig selv. Nu må jeg også tage tidligere Arsenal-spillere, og derfor, bare for ligesom at komme rundt i nogle forskellige ligaer. Så vi prøver at starte med Alexander Lacazette. Okay, det tænkte fedt, det var ham til at starte med. Den franskmand, super. Så lad os prøve, vi er yngre, men det højere nummer. Saliba, han har nummer 12, og han er bestemt yngre. Men det er ikke ham. Så en ældre 21, højere nummer end 12. Chancen for en midtbane er der bestemt. Hvad har vi ellers? Har vi en... Jeg tænker, en fransk midtbane. Er Nasri med i det her? Nej, det er godt. Nej, vi kan selvfølgelig stadig tage de nuværende. Jeg vil egentlig gerne lige... Der var en eller anden 29-årig før. Hvem var det var? Nej, det var 27-årig Rob Holding. Det var sådan der. Det var 27, og det var Rob Holding. Skal vi se, om vi kan ramme tallet. Jeg ved, han er ikke forsvarsspiller. Men hvis jeg kan ramme 27 igen, skal vi se. Og sej. Men nej, for... Han var... Nej. Det tæller ikke. Næste. Der er flere inde på siden, det ved jeg. Altså, hvad sker der? Vi er ikke enige med så sent som i sidste uge, der væltede det ind i forskellige spillere. Den skal ikke begynde at spille dum og give os de samme spillere om igen. Så bare lige for en sikkerheds skyld, vi har taget en ny, og vi... Nej, jeg må ikke gætte Mike. Ved du hvad, vi starter så bare lige med at gætte Saliba, og hvis den er fransk, det er den ikke. Godt, så ved vi, at det ikke er Mike Nam. Men mere hjælp fik vi ikke. Jeg ved... Okay, jo, han er selvfølgelig lavere nummer end 12, det er en start. Jeg vil egentlig gerne til en anden liga. Jeg vil gerne til spansk. Han er... I Premier League, det havde jeg lige glemt. Han er ikke længere i Barca. Glem hvad jeg sagde. Men derfor har vi jo heldigvis Hector. Nå, de gad ikke give ham et fornavn. Bellerin. Spænd. Okay, nice. Så vi er i La Liga, og vi ved, han er fra Spanien. Jeg vidste godt, det ikke kunne være Bellerin, han er trods alt. Vi ved, det ikke er en forsvarsspiller. Så ikke Barcelona, det giver selvfølgelig ikke så meget. Har vi noget? Har vi Montreal? Han er også stoppet. Dejligt at vide. Ja, det er rigtigt, det gjorde han sidste år. For han spillede jo i, jeg vil næsten sige, Sociedad. Jeg kører selvfølgelig også lidt på hukommelse lige nu, og den er der ikke helt for den spanske liga. Jeg ved ikke, om jeg kan hive andre fra Spanien ud. Ellers så prøver jeg bare at få et hold ind, og så se, om vi kan få regnet ud derfra. Hvad? Lucas Pérez er... Det er måske bare mere for at finde ud, om han er angriber. Det er han ikke. Okay, så nu en spansk midtbane. Når jeg tænker Arsenal spansk midtbane, så er det selvfølgelig Santi Cazorla. Han spiller ikke mere. Eller det gør... Prøv. Tror han er... Hvis han gør, så er det sådan i Japan eller et eller andet. Det er også lige meget. Okay, skal vi prøve at finde ud af...
det ved alderen siger måske ikke så meget, men altså 30 lever trods alt stadig. Så lad os lige prøve at finde Granit Xhaka ind. Er han 30? Ja, okay. Så det er en 30-årig spansk midtbane, der har tal mellem 3 og 11. Skal vi prøve at fyre en Martin Ødegaard ind, som han har nummer 8? Det har han ikke. Lavere, okay. Partey har 5. Det er nummeret, jeg kører på lige nu. Og derfor så tager vi en Thomas Partey nummer 5. Skal vi se, rammer vi 5? Det gør vi ikke. Nummer... Det skal jo være nummer 6, så... Altså, nej, det skal det tænke sig, ikke? Jeg føler... Jeg prøver at tænke på en nummer 7 i Spanien. Hvor mange gætter tilbage? Jeg kan spille en med. Skal vi bare fyre nummer... Bare fyre Gabriel ind? Skal jeg vælge den rigtige? Så vi ved, hvilket nummer. Okay, han har nummer 6. Spansk 30-årig midtbane. La Liga nummer 6. Først jeg tænker på, det er bare Koke. Men han slår mig ikke sådan nummer 6, men det er alligevel bare ham, jeg tænker på. For jeg føler, alderen, det, alderen burde passe. Okay, skal vi bare gætte Koke? Og så se, om det kan være ham. Det kan det. Let's go. Det går okay, det her. Det synes jeg, vi kan være okay stolte af indtil videre. Men vi er ikke færdige endnu. Jeg tænker lige, vi snupper endnu en, og... Nu skal vi tage en Arsenal-spiller, som vi ikke har taget indtil videre. Lad os prøve at tage... Lad os prøve at se, om vi har en i Italien ved at tage... Szczęsny. Bang. Ikke sag. Okay, vi kom ingen vegne. Højre nummer 1. Fedt. Vi gambler lidt, okay? Lad os tage... Hvad har vi noget i Bundesligaen? Vi har Mavropanos. Og det er... Yes. Det går godt, det her. Skal vi prøve til Premier League? Skal vi prøve, og så lige få, hvad siger vi, alder lavere end 30, så derfor Xhaka spilt. Højere end 24. Pff, hvad er vi tilbage? Lad os bare tage en midtbane. Hvem har vi? Vi har en mand, vi ikke har taget. Fabio Vieira. Han er ikke fra Portugal. Han er Premier League midtbane. Okay, men det er ikke Arsenal. Men ældre end 22. Det vidste jeg faktisk godt. Ældre end 24. Lavere end 21. Okay, Premier League midtbane. Nationaliteten vil jeg gerne have. Så derfor... Så snupper vi, hvad vil jeg have nu? Alderen skal lidt op for 22. Det er bare svært med alderen i Arsenal. Okay, vi ved, at han er midtbane, så jeg tager Ben White. Jeg ved, hey, han er... Nej, han er også... Det er bare for at få nationaliteten, for jeg ved, han er også... Måske 24-23 eller sådan noget. Kan jeg ikke finde en englænder, der er ældre end 24, men yngre end 32 i Arsenal? Det føler jeg ikke, jeg kan. Nå jo, vi havde ham tidligere. Jo, Rob Holding, han er 27. Nummeret hjælper os dog ikke. Eller jo, det kan teknisk ikke være. Han er ikke englænder. Og han er ældre end 27. Ej, hvor er det nederen, jeg ikke har nationaliteten. Skal vi prøve at fyre Saliba på? Jeg kan selvfølgelig også tage Auba for at finde ud af, om det er en Chelsea-spiller. Bare lige... Jeg ved ikke helt, hvor gammel Kanté er, men... Ja, ved du hvad, vi fyrer Auba på, og det er ikke en Chelsea-spiller. Goddammit. For vi ved også, det er ikke en Arsenal, så hvis jeg prøver at tænke Premier League... Ikke Arsenal. Så kan jeg trods alt større chance for, at jeg kan ramme klubben. Jeg ved, det er midtbane. Fabianski, han hjælper mig bare heller ikke specielt meget, hvis jeg tager ham. Leno. Det er nederen, det kun er målmand, jeg er i hovedet lige nu. Og så kan jeg også nævne Martinez, bare for at fortsætte. Så hvad ved vi? Premier League, midtbane, ikke Arsenal eller Chelsea. Mellem 28 og 31. Og har mellem nummer 6 og 8. Det er så mange ledetråde, vi har. Ej, hvor vil jeg gerne have haft den nationalitet, men jeg har selvfølgelig heller ikke gættet fransk endnu, og det er måske dumt. Jeg prøver at se, om jeg kan få den franske ind. Siger William Saliba, det er ikke en fransk mand. Goddammit, så hjælp den ikke. Et gæt mere, inden vi skal komme med vores endelige bud. Hvad har vi her? Norge, Schweiz. Vi har sådan nogle virkelig random nationaliteter, fordi vi har det engelske, og så har vi sådan nogle random nationaliteter. Hvor fransk, Portugal er lidt mere normalt, men det er ikke nogen af dem. Hvis jeg lige prøver at skære den ud, hvad sagde vi? Det er en nummer... 8, 7 eller 6. Okay, jeg tager ham midt imellem. Jeg tager Granit Xhaka for at se, om han er 30. Han er 31. Right? Jo, han er 31. 31 år i midtbanen. Lidt nederen, at vi kom hele vejen frem til sidste, og jeg fik ikke nummeret. Så den indrømmer jeg, at den har spillet dårligt. Vi kan... måske ret tydeligt, at vi spillede den dårligt. Vi havde lidt for meget selvtillid. 31 år i midtbanen. Premier League. Og vi fik heller ikke klubben. Okay, hvad siger vi? Nummeret er 6, 7 eller 8. Jeg tror simpelthen ikke. Jeg tænker ikke 7. Var det vildt? Ingen nationalitet. Ikke noget nummer. Og vi har 18 klubber at vælge mellem.
What, jeg har været elendig i den her. Den skulle jeg have spillet så meget bedre. Der er sikkert nogle oplagte spillere i Premier League, jeg kunne have valgt. Men jeg gjorde det svært for mig selv. Selvfølgelig gør jeg det. Åh, det med nummer bliver nok ikke min stærke side. Især når jeg ikke har nationaliteten eller klubben. Jeg har faktisk intet, okay? Jeg ved, han er 31. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvor... Jeg kender ikke nogen 31-årige. Hvorfor vil jeg have Kevin De Bruyne er 31? Men hvad nummer har De Bruyne? Nej, De Bruyne... Han er tosifret, er han ikke det? Han har ikke nummer... Cancelo har 7. Han har ikke 8. Nej. Det er ikke Kevin De Bruyne. Jeg tror måske faktisk, han er 31. Jeg prøver også at tænke topklubber. Ikke fordi det nødvendigvis skal være topklubber, men det er lidt... På en eller anden måde, det er det, jeg tænker. Hvad nummer har... Nej, igen, Højbjerg, han er 5. Han er... Jo, han er... Jeg føler, han er 5. Han kunne altså også godt være 31. Nej, vent, han er 27. Glem at sige. Hvem har... Hvis jeg bare havde fået nummeret, jeg spillede den så dårligt. Jeg gik efter alderen. Den fik jeg så til gengæld også, men jeg er jo bedre til tal end til alder. Så det var bare dumt. Jeg skulle have valgt, i stedet for Xhaka, skulle jeg have valgt Saka. For så kunne jeg finde ud af... Altså 7, jeg tror selv mellem... lige mellem 5 og 9. Det havde gjort det så meget nemmere. Det har faktisk givet mig tallet. Enten så har den sagt, det er 7, eller det er over, som er 8, eller det er under, som er 6. Hvor skulle jeg have valgt Saka i stedet for? Så havde jeg legit haft et nummer at gå efter. What, jeg er dum. Og det værste, nej, jeg har nevermind. Jeg tænkte lige Bruno, men jeg har jo taget, ved det ikke om portugiser. Han har 8. Christian? Nej, han er nevermind. Han er 21. Jeg kan ikke huske det. Han er i hvert fald ikke mellem der. Altså, jeg har selvfølgelig igen ikke valgt en brasilianer. Nej, Casemiro, han er 18, mener jeg. For der tænkte jeg ellers også aldersmæssigt, det faktisk skulle passe okay. Gündogan? 8? Tysk har ikke... Ja? Kunne han være 31? Jeg får ikke et bedre gæt end Gündogan. Ikke fordi det skal være topklub eller noget, men det kan vel, uden at vide hans alder. Men jeg er ret sikker på, at han er 8. Vi ved, at han er midtbane. Vi ved, at det er Prem, og det er ikke Arsenal eller Chelsea. Jeg har ikke tysk på 31. Ved du hvad? Vi går med Gündogan. Og så ser vi. Lukker vi på W eller på et L? Eller sådan der. Lad os prøve, please. Yo, hvor er jeg lun! Nah, I'm built different. What? Også fordi jeg kan ikke finde ud af det med alder. Men vi klutcher den alligevel. GG's. Big up til jer to mennesker, der skrev en kommentar, om jeg skulle vælge Arsenal. Jeg tænkte, det bliver umuligt. Jeg har faktisk klaret det virkelig godt i dag. Så, ball knowledge. Let's go. Fedt. Det er en god måde at lukke på. Back to back i de her videoer, hvor vi lukker af på en god måde. Fedt. Og hvis du også synes, den her video er fed, smid et stort like, subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Der er daglige videoer her på kanalen, så hvorfor ikke subscribe, så kan du glemme det. Og ses vel bare igen næste gang. Husk selvfølgelig at smide en kommentar med, hvad jeg skal gøre næste gang, fordi det var fornemt i dag jo. Ah, okay. Ses igen næste gang. Hej hej.